Det er jo meget godt, vi ved noget om, hvordan kosten og motionen den virker på hjernen og indlæring og koncentration og energi og drive og motivation og også humør. Men tænk på, at det er noget, der kan inkorporeres og bruges direkte sammen med det normale, man gør. Fordi når det kommer til indlæringsproblemer, autisme osv., så tænker man selvfølgelig rigtig meget i noget med sådan social støtte og pædagogisk tilgang til at optimere læringen. Men du kan få meget mere ud af de primære redskaber, du bruger, hvis du så tager kosten og motionen med. For hvis koncentration bliver meget bedre, så er det jo meget nemmere at facilitere indlæring. Hvis humøret bliver bedre, så er det nemmere at interagere med folk, at være sammen med dem, at indgå i en social relation, hvor der ikke hele tiden er konflikt og kamp. Og hvis indlæringen og energien den er bedre, jamen hvis der ikke er lige så meget træthed, så er der bare flere timer, hvor man er på. Altså jeg kan prøve at give et eksempel. Nogle af de institutioner, jeg har arbejdet med, de har simpelthen lagt mærke til i starten, når de får unge med adfærds- og indlærings- og udviklingsproblemer ind, hvis de vel at mærke spiser usundt eller ikke er i særlig god form, så er der slet ingen kontakt. Altså alle de redskaber, alle de tiltag, de har, som de gerne vil bruge og give og levere, de virker ikke, fordi de kan simpelthen ikke komme igennem. Men når de får stabiliseret blodsukkeret og begynder at få noget bedre mad i de her børn og unge, og når de begynder at bevæge sig med dem, så er det ligesom om, at der bliver fjernet en støj på linjen eller et slør. Og så virker alle de klassiske pædagogiske redskaber og så videre, de virker bedre, eller hvis man har brugt medicin, så er der faktisk mange steder, man oplever, så virker medicinen bedre, eller man behøver ikke at dosere helt så aggressivt for at opnå en effekt. Så det er et perfekt samspil, og så giver det bare en højere grad af fysisk sundhed i det store hele. Og et af de problemer, vi jo godt ved, der er, som når man ser fremad, det er jo også, at der er tit en sammenhæng mellem relativt usund kost og livsstil, hvis man har autisme og asperger og Tourette osv. Ikke at det er en 100% sammentømret kombination, men det ser man tit. Og det giver problemer senere hen med type 2-diabetes, overvægt, forhøjet blodtryk, hjertekarproblemer osv. Så ved at tage kosten og motionen med, så kan man sådan set også forebygge nogle af de sekundære problemer, der kommer senere hen. Det er jo ret fantastisk.